Sigurd bad mig om at skrive track om hiphop. Det kunne jeg vildt godt tænke mig, så jeg sagde fint nok. Så fikset han det her beat, jeg synes var vildt cool. Klassisk, helt simpel, smooth hiphop på et enkelt loop. Det var alt, hvad vi skulle bruge, så nu er vi i gang. Jeg har skrevet nogle bare, så kaldte det luder for klar. Det er sådan, man gør i hiphop, hvis man vil hurtigere frem. Hvis ikke man sutter nogen stang for 100.000 en gang. Hiphop er lige hvad du føler for, bare du husker at ramme rigtigt på takter som rapper, så er du hupti i gang. Der er ingen regler, når du taler, du er en skaber, giv en fuck for resten. Du kan overraske, de fleste ved at gå over grænsen. Nogle gange bliver folk harme, men hold takten, folk charmen ud og få opvarmet hiphop. Så er du godt klar til at rive hovedet af. Der mikrofon til en jam, hovedsagen er bare du laver noget god gammeldags. Hey yo, vi har ikke brug for en band. Hvorfor? Fordi det er god gammeldags. Lige præcis, vi behøver kun vokalen og et beat for at spille, for det er god gammeldags. Hey yo, vi har ikke brug for en band. Hvorfor? Fordi det er god gammeldags. En producer, en rapper, og det er alt hvad der skal til. Sigurd bad mig om at disse nogle wacky producer, så I skal vide hvad alle jeres instrumentaler sutter. I behøver ikke at pakke det ind og kalde det tunes for. Dåsemusik betaler vi ikke engang en hund for. Så tag en klug og her og lær lidt om hvordan man looper. Siggen skærer en tune, så lortet det smager super. Din pladepusher han er glad for vores forbrugsvaner, men tag og sut en gren hvis du synes det er wack and me crew. Ikke en smule gangster, men cool rap til din gulddamer. A cappella findes ikke. Det er sikkert der butaler. Nu på det banger, men ikke kedeligt som i The Zooland. Der heller ikke crime-stil, men jordnært stueplæt. Så smid din højtaler op og skid på dine husregler. Pelle og urten skaber klassik ligesom Wu-Tang og flueknæp og verser til det passer totalt. Hip-hop kommer vist nok bare an på din smag, men her er noget god gammeldags. Hey yo, vi har ikke brug for en band. Hvorfor? Fordi det er god gammeldags. Vi behøver kun vokalen og en beat for at spille, for det er god gammeldags. Hey yo, vi har ikke brug for en band. Hvorfor? Fordi det er god gammeldags. En producer, og det er alt hvad der skal til, når man laver hiphop. Altså, så måske et par joints. Eller nogle fucking kunstnerbejere. Eller nogle kunstnerbejere, indtil videre er det bare kunstnermand.